Jeg kan sgu da ikke! Har du ikke nogen mavemuskler? Jamen du har stoppet det, så bare ikke kom op! Skal du ikke arbejde, eller hvad? Kom, giv mig din hånd, så skal jeg få det op. Nå, nej. Jamen, vi skal altså arbejde. Det er en arbejdsplads, det er. Åh, det er fedt. Skal jeg lige hjælpe dig op?